velkommen til. Det er jeg er Solsilver Gaming, og vi er tilbage med noget Just Cause 2. Det er sådan set fedt nok. Vi skal nok ikke også gøre det, vi skal. Og i sidste episode, der sluttede det af med, at jeg døde for hårdt. Ja. Jeg smed en granat lige der, hvor jeg stod. Det var faktisk rigtig dumt. Og jeg havde også skudt mange af mine egne mænd, så de døde. Never stop, comrades. Today we fight with handguns. Tomorrow we can fight with cruise missiles. Mounted gun, Scorpio, take care of it. I see him. Coward. Hvorfor? Wow. Ninja. Filmer han stadig. Hvad? Filmer han stadig. Ja. Okay. Hvorfor? Victory! Now move Jeg ved out. ikke. Now you're gonna be sorry. Assault the next blockade, comrades. We must push forward. We must push forward. Jeg ved ikke, hvad det er. Skal vi ned? Vi skal op igen. The bomb will never be broken. Remember Curses! when I'm gone. Another mounted gun. Scorpio, do your thing. I'm doing my thing. Hostile spotted. Attack! Godt med hende. Så I lige alle mine venner på Steam der. Det er godt lavet. Fuck. Oh, ninja. Oh, I'm too fast for you. Gun is out of commission. Move out. There he goes. Take cover. Move out. This is the place. Protect me while I hack into the system, Scorpio. I'll do. Just hack the fast you can. Jeg tager den her også. Hands up! He's out in the open. He's over there. Nej, hvad er den der? Jeg kan mærke, und i klunken, jeg kan mærke, jeg har faktisk ikke Scorpio. No. Please render videoer, som ikke rigtige videoer. Take this. Så hold op. Kom der. Sådan. Nu har vi har låst op for en ny parachute. En ny parachute mere. En Firestorm parachute. En Tiger parachute. En Daredevil parachute. En Scorpion parachute. Så er det. Jeg har set Erik. Oh fuck. Hey, skynd jer væk.
to the cause. Fuck, den er da vild. You please me, Scorpion. Continue to do so, and you will find me to be quite pleasing as well. Dejligt. Skal vi lige tage missionen mere? Sorry, remember me when I'm gone. Nummer 1. Nummer hvad? Nå, er det en, der render? Nej, det er bare en video. Det er så. Nå. Hvad gør man så her? De er fandme gode til at forklare, det synes jeg. Det synes jeg virkelig. Don't be turned by Bolo Santosi's beauty and power. She wants a revolution for sure, but will never relinquish her personal wealth. She's in love with money and will allow nothing to stand in her way. Name, Bolo Santosi, sex, female, date of birth, August. We got a positive. Send backup. Slap af. Jeg er inde på egen grund. Alert! Alert! Area has been breached. Shoot any intruders on sight. This is how we do it. This is... Der var jo helikopterplatform derovre. Og der holder også en helikopter. Det er nok den hurtigste måde at komme rundt i det spil her på. Eller så kan vi ride på en fugl. Either one to grab it. Det er den der vi tager næste. Men hvad synes jeg om serien? Jeg regner med det. Wow. Jeg regner med hvis I ser den her, så ser I vel også nummer 1 jeg har lavet. Ja, det skal jeg i kraft med. Ja. Altså, nej, fuck der noget lort. Det, ja. Jeg gjorde det igen, Axel. Hvad? Hoppede ud af min helikopter imens den fløj. Okay, så styrtede den ind i, den ind i bjergsiden. Okay, men har nu brugt 2 episoder på at komme fucking hen til missionen? Nej, jeg har klaret den første mission. Okay. Men nu er det den anden mission, jeg er styrtet fra. Men vi kan komme ud og kælke, Axel. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every now and day. Spread my wings and fly away. Fly away. I believe I... Så er turen over. I believe I can fly. Glem det. Vi kan ikke nå længere. Hvad er det du drikker? Cola Classic hedder den. Jeg drikker Faxe Kondi. Hvad er det med en sodavand? 2 liters. Det er sådan set fedt nok. Ja.
Det er ikke over lang tid inden jeg spillet på løbet det her. Jeg skyder en fugl ned. Døj! Hunting med gills. For eksempel nu hvor du skyder en granat, og så skyder du alle de fugle du kan inden for 5 sekunder. Jeg fik fandme en! Nej, det gør jeg ikke, den flipper ned til jorden. Kæft en douchebag. Hvad laver de? Hvor er du rundt ned i jorden? Det må også godt lige sige, hvis det godt være noget baggrundsmusik i, eller det godt være webcam på, eller... Jeg har webcam på mine videoer lige nu. Ja. Altså når mit nye værelse er færdigt, så er jeg rimelig sikker på, at så får jeg green screen om bagved mig. Nice. Fordi det har jeg anmodet ham ved min fader, at han skulle sætte en green screen op. Ja. Så jeg kan lave ordentlig YouTube. Fordi at jeg ved ikke noget værre. Jeg kan godt leve med det, men jeg ved næsten ikke noget værre end at når man sidder og kigger, og så er der sådan en firkant. Det synes jeg er ret træls. Du kan lige prøve at se noget som det jeg har. Eller mit. Så sætter den bare lige når den er færdig, den her video. Jeg render. Så han der boys and girls. Nu tror jeg skulle vi være der. Lige fuck. Fuck. Salva mia. Fuck, du var tæt på at døde der igen. Lige foran der, hvor jeg skulle have questen. Vent 2 sekunder, kan du høre det her? Scorpio, the Great Revolution calls for... Hunden? Nej, der var ikke nogen hund. Okay, nej. Just my butthole. Så får jeg sådan en lortekøretøj til rådighed. Jeg er gal. Der er jeg. Meget gal. Meget gal. Jeg er bare gal. Jeg får sådan en Yamaha. Hvad fanden er det for noget kineserlort? Nej, det er okay. This is how to stealth infiltrate a bit. Nu gør det galt, der. Wow. Ja, den skal jeg have, den der. Den er sgu da fed. Destroy biofuel. The biofuel shaft. Where do I do that? Move out! Move out! Grenade! Take cover! I'm going around! Hey, they took you out of your misery, huh? Oh, don't kill me, I never did you. Eller, what the fuck? Jeg har aldrig gjort det noget, men jeg har kun skudt lidt på jer. Og dræbt nogen af jer. Kan jeg ikke gøre noget? Okay, skal derover, have den der. Kom så. Hvordan kommer man i cover? Det ved jeg ikke. Fuck, der kommer en granat. Shit. Det var højt, den her lyd. Hvad for noget? Den er... Det var mit skrig. Ja. Just die, okay? Just die. Hey, hello. Det er fandme da irriterende. Hvordan kommer man i cover? Du
kan sgu da sagtens sige, at du går op til et cover, men jeg ved fandme ikke, hvad går. Kan vi ikke bare lave en faircam, hvor der er ikke nogen, der går i covers? Fuck! Gæt hvad, når de skruer ned for Skype. Fuck. Hey. Flank him! You can't flank me cause I'm the master. I'm the master. Ah, he got me with. That's how you make two people love each other. Bare smid en metalvejer i dem begge to, og så link dem sammen. That's how we do. Scorpio, get out before it blows. Fuck, det var let, man. Hvordan fuck kommer jeg ud herfra? Hvordan kommer jeg ud herfra? Okay, jeg tror lige, jeg har fundet en X-ray glitch. Fuck, jeg skyder fra. Biokraftværket, det dør. Nej! Jeg skal ikke ned! I'm raging. Nå, nu forsøger jeg igen. Jo. Der mangler mere faktisk af kondi. Og hvad man gør noget lort. Ja. Okay, jeg gør det så stealth jeg kan. Men først finder jeg lige ud af, hvordan man går i cover. Crouch til left control. Det kunne de fandme godt have sagt. Det kunne de rigtig godt have sagt. Fandme galt. Det her. Wait on. Ej, hvis jeg trykker G, så kan jeg vælge med explosions. Det er stealth mode, det her. Går direkte ind i deres base med en motorcykel. There it is. If you make use of that biofuel shaft, you can cause quite an explosion. Det var noget af en sørgelig alarm, det er der. Og skal have skud til den her shotgun der. Going out on the flank! Kunne du høre det? Nej. Nå, okay. Det sagde han bare lige i mit spil. You ain't gonna kill me. Let's finish it! For the glory of Panau! Crap, I can't You'll never catch me up here. going out on the flank! Oh, I need that one. I need the one. I need this one. I need this one. Don't let him get away! Yeah. Ain't nobody. Hvordan når man går op til shift? Move out, find him! Engage! Missile away! Missile away! Move out! Out! Nej, nu gjorde jeg det kraftedeme igen. Nej.
When it all can be so wonderful. Salva mia. Sådan noget for Mia. Memories play with sides. Fuck. Au, for satan. Hvorfor har jeg ikke brækket nakken her? I see you. I'm taking fire. Need you, pig. Oh fuck. Why? Jeg har det fint. Jeg har det helt fint. Jeg skal ikke være... Det er ikke langsomt. Fun fact, det er faktisk det samme webcam, som jeg brugte i mine gamle videoer. Eller ikke i mine gamle videoer, men i den der Skype-samtale ting. When it all... I don't give a fuck, nu kan jeg bare ind og bruge det der control-panel, og så skynder jeg mig ud igen. Hvordan gider jeg kraftedeme ikke her? Så skal jeg mute lige, jeg ser min yndlings YouTuber. Fuck den. Jeg muter lige, jeg ser min yndlings YouTuber nogensinde. Er det jeg? Er det Saki? Nej, det er FaceJeff. Move out, out. Jo. Let him bleed out. You cover. I got him. Going out on the flank. Need you, pig. Now you're gonna die. Nej, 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 nej. Gå nu i cover! Gå nu i cover! Gå nu i cover! Enemy down. Last try, tredje gang og lidt den gang. We have a visual requesting backup. Bad. Mit ben, du får tekst nu. Det er virkelig slemt. There it is. If you make use of that biofuel shaft, you can cause quite an explosion. You piece of crap. Wow. Don't have a shot. Sheesh. Attack! I see the target. There's the bastard. But I never shot one of you, man. But you shot me twice. I got him. No, I don't. Now I shot one. Oh fuck! I'm going around. I got a shot. You piece of dung! Everybody down!
Nej, kom nu. Nej, kom nu. Yes. Scorpio, get out before it blows. Oh. How did I think I was fucking gonna do that? Det var fantastisk. Jeg klarede det, Axel. Scorpio. Fuck, det var højt. Fuck, jeg klarede det, mand. Yes. Hørte du eksplosionen? Nej, jeg havde dig muted. Pis. Fandme en fed eksplosion. Og så eksploderede det bare. Hvad var det så fedt? Hvad? Og se din yndlings YouTuber. Ja. Lægger han ikke tit noget op, eller? Jo, han lægger noget op hver dag, men det er sådan... Han ligger op klokken 4 eller 5 for ham om eftermiddagen, og han ligger op om fucking natten for os. Så det er lidt irriterende, så når jeg skal i skole, så ligger jeg bare under min seng. Og bare refresher siden hele tiden. Ja. Hvad... Job done, eller? Jobs done? Så er der bare en flyver, der den skal have lidt pluk og sådan noget. Skal da. Skal da. Skal det? Altså, hvad skal der ske? Var det der mission, eller hvad? Nu sker der det, jeg fuck ikke gider det der. Du gider ikke hvad? En eller anden ting, der er ikke... Så fucking lang tid, og så tænkte jeg bare fuck det, og så... Så jeg bare fuck det igen, og så fuck det, og fuck og fuck. Hallo? Hallo? Nu er der så kraftigt med begyndt at sige noget mere. Jeg fatter det. Ja, det jeg blev lige... Kan du fatte det? Ja. Forstår du? Ja. Du skal ligesom begynde at snakke noget mere, du ved. Forstår du? Så kommer jeg smøre dig. Nå, men var det alt for den her gang? Det tror jeg, det var. Vi fik klaret en mission eller 2. Eller 3, jeg kan ikke lige huske det. Og så husk at like, abonnere og subscribe. Abonnere. Eller Abonnere. Abonnere. Subscribe, det er meget nemmere at sige det på engelsk. Ja. Husk at, eller subscribe, hvis I kunne lide videoen. Og like den også, hvis I også kunne lide den. Og husk at gå ind og tjekke hans video, eller kanal, eller... Fuck, jeg er god til at snakke det nu. Ja. Husk at gå ind og tjekke Tugalos YouTube kanal ud. Den kommer i beskrivelsen. Og Se om du husker det. Men det gør jeg. I modsætning til dig, så... Fuck, den er sej, den bil der. Men det så må I lige skrive, hvis I godt vil se mere. Og sige hvad jeg skal lave i det, om jeg bare skal flyve rundt og eksplodere nogle ting og skyde nogle mennesker, eller om jeg skal lave nogle quests, eller indtage nogle militærbaser, eller... Ja, du skal klare missioner og sørge for at gå rundt bagefter. Men som får rundt imellem missionerne og sådan noget. Ja. Det kan godt være at lave sådan en blanding. Eller laver sådan nogle, så laver jeg lidt missioner, og så laver jeg en highlight video bare for at gå rundt og Ja. bare gjort nogle sjove ting. Ja. Men det tror jeg tror det var det for den her gang. Så vi ses næste gang. Hej hej. Bye bye.